Donald Trumps tale ved Verdensøkonomisk Forum i Davos i Schweiz onsdag den 21. januar var imødesat med stor forventning. Verden ønskede at høre, hvilke budskaber den amerikanske præsident ville sende til globale ledere midt i en eskalering af spændinger uden fortilfælde i nyere historie. Spændinger, der er opstået som følge af beslutninger truffet af Trump på flere fronter siden hans tilbagevenden til Det Hvide Hus, og som har rystet den geopolitiske balance. Trods et mindre tilbageslag på grund af et teknisk problem med præsidentflyet, ankom Trump til tiden og talte i mere end en time, omkring 20 minutter længere end planlagt, om en lang række emner. I et europæisk land og foran politiske og erhvervsmæssige ledere fra hele kontinentet benyttede Trump lejligheden til endnu en gang at kritisere Europa. Han talte også udførligt om, hvordan den amerikanske økonomi ifølge ham er blevet styrket under hans ledelse, forsvarede sine toldsatser, i det han sagde, at USA ikke længere vil subsidiere resten af verden, og hævdede, at invasionen af Venezuela og afsættelsen af den daværende præsident Nicolás Maduro vil bringe velstand til landet. Men Trump fokuserede især på sin intention om at annektere Grønland. I øjeblikket det største konfliktpunkt mellem USA og resten af verden. Et emne, der har skabt vrede blandt mange af de europæiske ledere, som overvejede talen. Trump sagde, at han ønsker øjeblikkelige forhandlinger om at erhverve Grønland, men understregede, at han ikke vil bruge magt. Kun USA kan beskytte dette enorme landområde, denne gigantiske ismasse, udvikle det og forbedre det, sagde Trump. Ifølge Trump er Grønland, som har været et selvstyrende område under Danmark siden 1814, et enormt, næsten ubeboet og uudviklet land, som er forsvarsløst. Den amerikanske præsident hævdede, at der ikke er tegn på Danmark på øen, og at Danmark bruger færre midler, end det har lovet. I sin tale sagde Trump dog, at han ikke vil bruge magt mod allierede lande i NATO, såsom Danmark. Jeg behøver ikke at bruge magt, jeg ønsker ikke at bruge magt, og jeg vil ikke bruge magt. Alt, hvad USA beder om, sagde Trump, er et sted, der hedder Grønland. Talen fandt sted på et tidspunkt med øgede spændinger mellem USA og Europa på grund af Trumps interesse i territoriet. Lørdag den 17. januar indførte han nye toldsatser mod Danmark og 7 andre europæiske lande, som modsætter sig hans plan om at overtage Grønland. Trump benægtede også i talen, at hans interesse i Grønland skyldes sjældne jordarter. Det, der betyder, er strategisk national sikkerhed og international sikkerhed, sagde Trump. Han forklarede, at han ønsker Grønland som en del af projektet om at opføre den største gyldne kuppel, der nogensinde er bygget. Den såkaldte gyldne kuppel er et amerikansk regeringsprojekt, der skal beskytte landet mod missiler affyret fra jorden eller rummet, inspireret af Israels Iron Dome. Ifølge BBC's Nordamerika-korrespondent Anthony Searcher indeholdt Trumps tale også en ny påstand, nemlig at USA skulle have kontrol over og ret til Grønland på grund af deres indsats for at beskytte territoriet under 2. verdenskrig, efter at Danmark blev invaderet af Nazi-Tyskland. Vi havde det allerede, men gav det tilbage til Danmark efter 2. verdenskrig, sagde Trump. Ifølge ham burde USA have beholdt det. Med talen i Davos fjernede Trump enhver europæisk forhåbning om en afspænding i Grønlandskrisen, vurderer BBC's Europa-korrespondent Nick Beak. Dog var der en vis lettelse over, at Trump lovede at ikke anvende militærmagt. Grønland er verdens største ø, når Australien regnes som et kontinent. Øen ligger hovedsageligt inden for den arktiske cirkel og har 3/4 af sit territorium permanent dækket af is. Med en befolkning på ca. 50.000 indbyggere er Grønland det mindst tæt befolkede område i verden. Grønlands placering mellem Nordamerika og Arktis gør øen strategisk vigtig for tidlig varsling af missilangreb og overvågning af skibstrafik i regionen. I henhold til eksisterende aftaler med Danmark har USA ret til at indsætte en ubegrænset antal tropper i Grønland. I øjeblikket er mere end 100 amerikanske soldater permanent stationeret i Pituffik-basen i nordvest Grønland, en base, som USA har drevet siden 2. verdenskrig. Derudover har Danmark og Grønland efter et nyligt besøg i Washington signaleret åbenhed for, at flere amerikanske tropper kan blive stationeret på øen i fremtiden.
Trump indledte sin tale i Davos med at sige, at han ikke genkender Europa, og tilføjede: "Jeg lever Europa, jeg vil gerne se det blomstre, men det bevæger sig ikke i den rette retning." "Jeg vil ikke fornærme nogen," sagde han. Den amerikanske præsident hævdede, at hans venner vender hjem fra europæiske lande og siger, at de ikke længere genkender kontinentet. Han henviste til ukontrolleret masseindvandring og rekordstore budget- og handelsunderskud. Ifølge Trump er dele af vores verden ødelagt for vores øjne, uden at lederne gør noget ved det. Han fortsatte med at sige, at han i Europa ser den skæbne, som den radikale venstrefløj forsøgte at påtvinge USA, henvisende til bestræbelser på at reducere brugen af fossile brændstoffer. Trump hævdede, at elpriserne i Tyskland nu er 64% højere, mens UK kun producerer en tredjedel af den energi, landet producerede i 1999. Trump argumenterede for, at den amerikanske økonomi er blevet styrket under hans ledelse. Han sagde, at han i et år reducerede USA's månedlige handelsunderskud med 77%, uden at skabe inflation, så han ifølge ham blev fortalt umuligt. Han fremhævede, at stålværker bygges over hele USA, og at landet har indgået historiske handelsaftaler med partnere, som sammen repræsenterer 40% af al amerikansk handel. Dette omfatter aftaler med europæiske lande samt Japan og Sydkorea, især inden for olie- og gassektoren. Trump sagde, at disse aftaler har øget velstanden og løftet aktiemarkederne ikke blot i USA, men også i de lande, der deltager i aftalerne. "Når USA vokser, vokser I med," sagde han. Trump forsvarede sine globale toldsatser med at sige, at han uden dem ikke ville have været i stand til at sænke medicinpriserne i USA. Han forklarede, at formålet var at sikre adgang til lægemidler uden at betale op til 15 gange mere end andre lande. Trump nævnte også en samtale med den franske præsident Emmanuel Macron, hvor han angiveligt truede med at indføre told på franske produkter, hvis Macron ikke accepterede hans krav om lavere medicinpriser. Trump understregede, at USA ikke længere vil subsidiere resten af verden. "Vi vil betale den laveste pris, der findes nogen steder i verden," sagde han. I sin tale nævnte Trump kort Venezuela, som USA invaderede i en operation for at angribe den daværende præsident Nicolás Maduro. Han sagde, at USA beslagsatte 50 millioner tønder olie fra Venezuela og bragte dem til USA. Så snart angrebet var afsluttet, sagde de: "Lad os lave en deal. Flere burde gøre det. Venezuela vil tjene mere penge i næste 6 måneder, end det har gjort i de sidste 20 år. Bemærkningerne om Venezuela kom, mens Trump talte om oliepriser, som ifølge ham var blevet artificielt høje på grund af miljøpolitik under Joe Bidens regering. Ifølge Trump steg olie- og gasproduktionen under hans præsidentskab. Det Hvide Hus havde tidligere udtalt, at Europa er i forfald i forbindelse med udformningen af sin nationale sikkerhedspolitik. Denne gang valgte Trump at tone kritikken ned. "Jeg vil ikke fornærme nogen," sagde han. "Jeg elsker Europa."